Hej, det er Jesper fra jesperbørsted.com. Jeg håber, du har det godt. Jeg står her på Svendborg Havn. Det er pissekoldt, men det er også meget forfriskende. Prøv at høre her. Forestil dig det her scenarie. Du sender en sms til en, du holder af. Har du nogensinde prøvet det? Det har du, ikke? Det skulle du prøve. Det er faktisk meget dejligt at sende en sms til en, man holder af. Det er faktisk også rart at få en sms fra en, der holder af dig. Så du sender en sms til en, du holder af. Prøv at forestille dig, du skriver... Jeg bakker lige ind her. Oh shit, der var ved at knalde hovedet. Prøv at forestille dig, du skriver... Hej skat. Jeg glæder mig rigtig meget til at se dig på restauranten i aften klokken 8. Jeg tænker på, om vi ikke lige skulle ses klokken 7:45. Så kunne vi drikke et glas vin, og så lige sludre om, hvordan dagen er gået. Og så laver du en smiley, og så sender du lige et spørgsmålstegn, og så sender du sms'en afsted. Har du så lagt mærke til, at når du har sendt sms'en afsted, så op i dit eget hoved, der har du en deadline for, hvornår du synes, at den anden person bør svare tilbage? Har du også lagt mærke til, at den her deadline, den som regel kun er 5 sekunder? Vi vil jo rigtig gerne have, at folk svarer på vores beskeder med det samme. Har du så også lagt mærke til, hvad du tænker, hvis folk ikke lige svarer med det samme? Eller inden for den deadline, du har sat? Er det positivt, det du tænker? Nej vel? Har du så lagt mærke til, hvad du tænker, hvis folk de ikke svarer tilbage, og du kan se, at de også har læst sms-beskeden eller Facebook-beskeden? Er det positivt? Nej, det er det ikke. Så derfor så skal du tænke over, at meget ofte så er vores tanker meget, meget ofte sådan i hvert fald negativ, når vi ikke ved, hvorfor andre mennesker gør, hvad de gør. Så vi antager meget negativt. Men det er jo ikke sikkert, at personen ikke kan lide dig, fordi de ikke lige svarer tilbage. Det kan være, at de har travlt mellem andre ting. Men instinktivt, så begynder vi at tænke de her tanker. Så fremadrettet, når du sender en sms eller en mail, og folk ikke lige svarer tilbage inden for den deadline, du har sat, så tag den med ro. Og hvis de ikke lige svarer inden for den deadline, du har sat, du ved, så gør noget andet. Og hvis det er vigtigt, så ring op eller prøv igen. Eller hvis de ikke har svaret dagen efter, så kan det også godt være, at de har haft travlt med nogle andre ting. Så lad være med at sidde og være tudefornærmet eller totalt stolt og sige, jamen nu har jeg skrevet en sms, nu må det være dem til at skrive tilbage. Det kunne jo godt være, at der lige var noget andet, der var vigtigt, eller de har svidt det ud. Og så ring, og så glem din stolthed, og så du ved, gør, hvad du nu skal gøre. Måske lige det der med restauranten om aftenen er nok ikke så hensigtsmæssigt. Men det kunne være alle mulige andre situationer, så tænk over, hvad du tænker. Og pas på med, at du ikke altid tror, at det, du tænker, er lige med virkeligheden. Vi ses. Hej hej. Smil for fanden.